Jamen, velkommen tilbage til IT med Easy-serien omkring Office 365. Vi skal se på Outlook, nærmere bestemt kalender og hvad der følger i den forbindelse. Så lad os straks kaste os ud i det, og vi vil starte med nogle begreber. Vi arbejder her med 3 begreber, når vi snakker Outlook og vi snakker kalender. Vi har med aftaler at gøre. Det er begivenheder eller aktiviteter af et bestemt tidsrum. Det kunne fx være fra 8 til kl. 10. Så har vi begivenheder, som er nogle aktiviteter, der strækker sig ud over mere end 24 timer. Og når det involverer andre personer, ja, så er det altså det, vi kalder møder. Så aftaler, begivenheder og møder, det er ligesom det, vi har med at gøre. Men lad os kigge lidt på det. Jeg har åbnet min Outlook her. Og det, der først møder en, det er jo, alt afhængig af, hvordan det er sat op, det er jo ens indbakke. Og vi vil gå ned og kigge i vores kalender hernede, som vi har hernede i bunden, som en genvej. Og her ligger jo mange forskellige aftaler. Og jeg vil lige starte med at slå en anden kalender til, som ikke har helt så mange detaljer. Og allerede her vil vi starte, fordi herude i min venstre side, ja, der kan jeg se, at jeg har andre kalender, jeg har nogle delte kalender, jeg har også nogle gruppekalender længere nede. Når jeg normalt har min egen kalender, ja, så vil jeg kunne dele den med andre. Og det gør jo også, at jeg skal være lidt opmærksom på, hvad det er for nogle elementer, jeg rent faktisk har i min kalender. Hvis jeg så har nogle ting, som jeg egentlig gerne vil gemme i min kalender, men ikke rigtig kommer andre ved, jamen så kan jeg lave en ekstra kalender, og alt i Outlook er baseret på mapper. Så jeg går herop i min mappevisning og siger ny kalender, og kontrollerer, at den står på kalenderikonet. Så kalder jeg den privat kalender. Og heroppe har jeg også valgt, at den indeholder kalenderelementer. Så på den måde siger jeg OK. Og nu kommer den så frem herude i venstre side. Så nu kan jeg lave dem, når de ligger side om side, min almindelige kalender og min privat kalender. Så hvordan kan jeg så rent faktisk lave en ny aftale? Det var altså det her, der straks over et bestemt tidsrum, men som ikke involverede andre. Ja, det kan fx gøre ved at markere et område, højreklik og sige ny aftale på det her tidspunkt. Så kom den selvfølgelig op på den anden skærm, jeg havde til formålet. Og nu viser den også, at den rent faktisk har lavet det i den periode, jeg havde markeret derinde. Så det kunne være, at jeg siger, jamen det er møde med Peter. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad jeg skriver her. Peter, sådan. Jamen, hvornår skal det være? Her har jeg valgt et tidspunkt. Og så kan jeg få den vist som optaget. Få den vist som ledig, arbejder et andet sted, eller om den er foreløbig eller optaget, eller man ikke er til stede. Man skal dog passe lidt på med blandt andet arbejder et andet sted, foreløbig og ikke til stede, især hvis man arbejder med nogle telefonsystemer, som interagerer med Outlook, så skal man passe rigtig meget på. Men normalt så vil den stå til optaget. Her har jeg en påmindelse på, så det vil sige, at 15 minutter før det tidspunkt, der er angivet hernede, der popper der så en lille besked op, om at nu skal jeg huske den her aktivitet. Hernede kan jeg vælge, hvilket sted det er. Det kunne være Zoom, det kunne være et lokale, jeg havde booket. Og hvis det er et lokale, som er i min organisation, så vil jeg kunne klikke på min stedknap, og så vil den så slå op i mine lokaler og sige, at her var et givet lokale. Det er da ikke det setup, jeg har. Derfor er den så. Men man kan sagtens bare skrive her på Peters kontor. Det kan den sagtens finde ud af. Det vi også skal kigge på, det er, at heroppe, der har jeg mulighed for at markere den som privat. Det vil altså sige, at det bliver yderst begrænset, hvad ens kollegaer vil kunne se af informationer. Og de vil højst sandsynligt altid kunne se, at man er optaget i det her tidsrum, men ikke af hvad. Desuden så kan jeg vælge nogle forskellige kategorier, og her har jeg allerede nogle forskellige
kategorier på, jeg har brugt tidligere. Og kategorier kommer vi lidt tilbage til senere. Jeg har også mulighed for at sige, at den her begivenhed eller den her aktivitet, den vil jeg godt have gentaget. Altså det kan være, at den skal gentages ugentligt. Hvor mange uger skal vi gentage den? Det kan være, at den skal gentages 10 uger. Eller det er ikke det, der står. Der står, at den gentages for hver 10. uge. Men her er det altså 1 gang i ugen, ugentligt om mandagen. Hvornår starter den, og hvornår slutter den? Jeg kan også angive, at den slutter efter 25 gange, eller at den ikke har nogen slutdato. Så jeg har mulighed for at lave det ligesom jeg gerne vil. Men jeg siger, at den slutter efter 2 gange. Det er kun 2 gange, vi skal have den her. Så ser det her ned en lille smule anderledes ud. Men det ændrer ikke noget ved, at det er det samme, der ligger bagved. Den ligger bare ned i en gentagelse, jeg kan redigere i stedet for. Jeg kan også fjerne min knap heroppe, jamen så får jeg mit samme resultat tilbage. Og jeg så kan sige fjern gentagelse, og så den tilbage til det oprindelige. Når jeg så siger gem og luk, jamen så kommer den i kalenderen, og den har også en påmindelse nu, om at du skal huske den her, for den er faktisk 10 timer overskredet. Grunden til, at den gør det på den måde, det er jo, at jeg har først lige lagt den i kalenderen, så den kan altså ikke komme med påmindelsen før nu. Så den afviser vi, og kan se, at den ligger herovre i kalenderen. Men på den måde kan vi få nogle påmindelser. Jeg kan også vælge her og sige, at jeg vil lave en ny mødeindkaldelse. Så jeg har fundet et tidspunkt, det er altså en anden kalender, nu vi arbejder i, og siger, at her vil jeg godt lave en ny mødeindkaldelse, som involverer andre personer. Og umiddelbart ser den ikke så forskellig ud. Jeg får selvfølgelig en afsenderadresse nu, og jeg får et titel, der skriver vi bare møde, og så kan jeg vælge en obligatorisk deltager og valgfri deltager. Jamen obligatoriske deltager, det er så den her mailadresse, og valgfri, det er nogen, der ikke behøver at være med. Det vi lige manglede omkring tidspunktet. Det er, at jeg kan tilpasse den her og sige, jamen i stedet for at det er en dato, så kan jeg lave forskellige koder for, hvornår det egentlig er på en anden måde. Men lad os lige holde os tilbage til i dag, fra 9 til 10. Og nu hedder den ikke gem og afslut, men nu hedder den send. Og så siger den så også, at den har ikke nogen placering, og datoen er passeret. Altså, det er en tilbage i tid. Men det er rigtigt nok. Jeg vil godt sende den alligevel. Så nu ligger den her, og jeg kan se hernede i bunden, at jeg får afsendt en besked. Og lige om lidt, så popper den så op på den anden mailadresse om, at nu er der en ny mødeindkaldelse. Hvis vi lige hopper tilbage til mødeindkaldelsen. Når jeg så dobbeltklikker på den her, og så siger det er den, der hedder planlægningsassistent, så kan jeg her se, at det er den her, der er indkaldt, det er den, der hedder support. Og så har jeg indkaldt den her ene person, der hedder Kasper, og der kan jeg ikke se, at der er ikke rigtig nogen svar endnu. Svarene vil jeg kunne se herovre under registrering. Så det vil sige, at her der er ikke kommet noget svar fra den obligatoriske deltager endnu. Så jeg ved ikke rigtig, om han har accepteret det endnu. Når det er, at vi har med en mødeindkaldelse at gøre, så vil jeg kunne se heroppe, at det har med en mødeindkaldelse at gøre, ved at den har de her ikoner. Når jeg klikker på min mødeindkaldelse, så kan jeg se mit eget kalenderview, og se, at jeg faktisk er ledig på det her tidspunkt. Jeg kan se, hvem den kommer fra. Her er den så sendt på vegne af en anden en, også fordi den mail, der er sat op, den er lidt anderledes. Her kan jeg så også vælge at sige, men jeg accepterer det. Jeg kan redigere svaret, før jeg accepterer det. Så jeg kan give en besked tilbage til mødearrangøren. Jeg vil gerne være med, men jeg kommer måske 10 minutter for sent, eller ja, jeg skal nok komme, jeg har kage med, eller hvad det nu er. Jeg kan også vælge at sende svaret nu, og jeg kan også vælge at acceptere og lade være at sende svaret. Det er ret dumt faktisk. Men
på den måde har mulighed for at acceptere det. Jeg kan også lave en foreløbig reservation med samme 3 svarmuligheder, eller afslå med samme 3 svarmuligheder. Hernede har jeg en, der hedder foreslå et nyt tidspunkt, og den er altså en lille smule farligt. Fordi her siger jeg, at jeg accepterer den foreløbig, og så foreslår jeg et nyt mødetidspunkt. Det vil sige, at det der teknisk sker, det er, at jeg accepterer mødeindkaldelsen og markerer den som foreløbig. Og derudover sender jeg en ny mail til mødearrangøren. Men i den her tilfælde, så vil jeg godt bare acceptere den. Og jeg siger send svar nu. Så kommer den ud af min indbakke. Og hvis vi går ned i vores mail hernede, og klikker på vores møde for i morgen, så kan vi klikke på knappen registrering. Og nu kan vi rent faktisk se, at personen her, han har accepteret min mødeindkaldelse. Så på den måde kan jeg følge med i, hvor langt min mødeindkaldelse den rent faktisk er. Se, nu har jeg jo 2, der sidder her ved siden af hinanden. Og den her, jeg har herude til højre, den kan jeg få vist sådan indlejret. Så nu kan jeg faktisk se, at når jeg klikker på den grønne heroppe, jamen så er det alle de grønne, der hører til kalenderen. Og når jeg klikker på den orange, er det vist, så er det de orange. Det betyder også, at nu når jeg har markeret et sted her og siger ny aftale, jamen så sker det altså i den kalender, der hedder kalendersupport. Hvorimod nu har jeg markeret den grønne, og jeg kan også se, at den her orange, den er blevet lidt grået ud. Og det betyder også, at hvis jeg nu laver en mødeindkaldelse herinde, jamen så er det i min grønne kalender. Og hvis jeg ikke vil have den her overlejningstilstand, jeg hader den, jamen så klikker jeg på pilen herude, så jeg får dem ud hver til sit igen. Det har jeg det nu engang bedst med. Men det kunne jo også godt være, at jeg rent faktisk vil lave en ny mail. Jeg har lyst til at dele den her specielle kalender, jeg har herovre. Så jeg laver simpelthen en ny mail. Og her vil jeg godt have lov til at indsætte en kalender. Så her kan jeg så vælge, hvad er det rent faktisk for en kalender, jeg gerne vil indsætte. Ja, det var så den her kalender, der hedder kalendersupport, den vi så herude til højre. Hvilket dataområde vil jeg gerne vedhæfte? Og det er kun et øjebliksbillede af, hvordan kalenderen ser ud nu. Det vil jeg godt vise de næste 7 dage, og de vil kun have de her informationer. Det jeg kan gøre, og det kan jeg ikke på den her måde, så skal jeg dele det på en anden måde. Og det er nok, det vil vi ikke tage med her. På den her måde, så vil den så lave min kalender for det næste stykke tid, som jeg så kan sende på en mail til en person. Men det er kun et øjebliksbillede af min kalender. Hvis jeg derimod ønsker at dele den med nogle andre, så kræver det, at man bruger Office 365, Exchange eller noget andet. Og så kan jeg dele den ned fra min kalender herovre, hvor jeg siger egenskaber. Jeg har den faktisk også her, hvor den hedder del. Og det er ikke den her del ved hjælp af mail, for det er den samme, som jeg havde som før. Og den er nemlig ikke god. Men derimod så kan jeg gå herned og højreklikke og sige egenskaber. Og der kan jeg faktisk heller ikke tage den, kan jeg se. Og det er fordi, at det er sådan en specialkalender, jeg har lavet. Hvorimod vælger jeg den her, hvor jeg dog så ikke kan se indholdet af, fordi at der er en masse private ting i. Men den vil jeg til gengæld kunne delingstilladelser hernede. Og hvordan er det nu, den gemmer sig? Den var deroppe. Den var lige heroppe. Del kalender. Og det er den, der jeg gerne vil dele. Og så skal jeg bruge den her. Og det er fordi, det er lidt en anden måde at lave det på. Så bliver der sendt en mail med et link til en live opdatering af kalenderen. Men det vil vi nu lade ligge. Og så hoppe tilbage til vores almindelige kalender. Når vi arbejder med vores mails,
for lige at afslutte den, jamen, så kan det jo være, at jeg har modtaget en mail her fra mig selv. Den vil jeg godt lige have fulgt op på. Jamen, så kan jeg lave en opfølgning i dag, i morgen, denne uge, næste uge eller ingen dato. Og i dag, ja, det betyder aktuelle dag. Så den aktuelle startdato bliver i dag, forfaldsdatoen bliver også i dag. Og så vil jeg få en påmeldelse en time inden sluttidspunktet for den aktuelle arbejdsdag. I morgen, ja, den vil få startdato i dag plus 1, og det vil den også med forfaldsdato. Denne uge, ja, den vil have den aktuelle dato plus 2 dage som starttidspunkt. Dog den seneste arbejdsdag i ugen, og forfaldsdatoen vil være den sidste arbejdsdag i ugen. Og næste uge, ja, det er den første arbejdsdag i næste uge, der vil være startdatoen, og slutdatoen vil være sidste arbejdsdag. Ingen dato, ja, det giver sig selv, den har ikke nogen dato. Jeg kan godt lige bare sætte den til opfølgning, og så ved jeg, at den er her ude til opfølgning. Og så kan jeg gå ned i mine opgaver hernede og se alle de ting, jeg har til opfølgning på den lange liste. Hvis jeg så kommer i tanke om, nu er jeg færdig med den her, jamen, så kan jeg selvfølgelig fjerne mit flag på den, og så forsvinder den også fra min opgaveliste. Både herinde og i min kalender kan jeg lave forskellige kategorier, hvor jeg kan tilføje både mine mails og mine kalenderemner forskellige kategorier, alt efter hvad det er. Så et eller andet sted kan jeg har den også heroppe, kategorier, og så alle kategorier. Der har jeg mulighed for at vælge alle de her forskellige kategorier. Jeg kan tilføje en ny kategori, jeg kan omdøbe en, jeg kan slette en, jeg kan lave en farve på den, og jeg kan også lave en tastaturgenvej, så den får den her kategori altid. Det betyder også, at jeg kan sortere efter mine kategorier heroppe, og på den måde få noget smart ud af det. Så det er jo en lille smule om kalenderen. Det var meget overfladisk, men jeg håber alligevel, du fik en lille smagsprøve på, hvor kalenderen i Outlook rent faktisk kan bruges til. Så mange tak, fordi du så med.